En este proyecto, por la contraparte boliviana, somos dos personas, Freddy Céspedes, que es mi socio, y Juan Carlos Cárdenas, ¿no?, que soy yo. Entonces, ambos éramos dueños de una empresa en Bolivia que se llamaba Acamani, que es el nombre de una montaña sagrada en la cordillera de Apolobamba. Y bueno, con una trayectoria de 20 años guiando y trabajando ya en turismo en el área de la atención al público. La historia de la relación en el proyecto Topas Acamani data de hace 4 años. Es así que nos invitaron a través de la Embajada Real de Dinamarca a compartir las experiencias con una empresa llamada Topas Dinamarca, y nosotros estábamos ya establecidos acá como una empresa de viajes, un operador local pequeña, pero que ha estado en su historia haciendo un buen servicio a los turistas. Por el momento estamos ofreciendo tours de los que se pueden denominar el turismo clásico, que bueno, tienen que ver con las visitas a los sitios turísticos que ya están bien establecidos y que tienen un nombre de marca, como por ejemplo el sitio arqueológico de Tiahuanaco o el salar más grande en el mundo, el Salar de Uyuni, además considerado como una de las maravillas modernas. Ofrecemos servicios en Sucre, Potosí, servicios en 4x4, camping, también bicicleta de montaña. Contamos con 20 bicicletas nuevas, marca Fuji, y que están haciendo el famoso Camino de la Muerte. Es uno de los atractivos más importantes que tenemos, que muestra la transición del altiplano y la área tropical de nuestro país. Ofrecemos tours también de escalada de montaña y expediciones en overland, que son gracias a la construcción de un vehículo de expediciones que se hizo en la ciudad del Alto, en La Paz, y que está actualmente ya viajando a la Patagonia argentina y chilena. Hemos hecho una expedición también a Río, a Brasil y Paraguay. Entonces, estas son buenas señales de que Topas ha empezado con buen pie y ha empezado a crecer. Entonces, creemos de que en un futuro próximo el nombre de nuestra empresa ha de ser conocido internacionalmente, y bueno, cuando se piense en visitar Bolivia o países vecinos, seguro que Topas ha de ser una muy buena opción para organizar los viajes. Jamen inden vi kører en tur, så går vi lige Mondongo igennem. Det skal jo være jeres hjem de næste 4600 km, så det er rart nok at vide, hvordan det er sat sammen. I rummet her, der har vi teltene, og ved siden af her har vi klapstole, så alle folk kan få en stol at sidde på, når vi lige holder frokostpause. Herinde har vi vaskebaljer og reservedele til telte. Og herinde, der har vi simpelthen køkkenet. Der er 4 kogeblus, der lige kan tages ud og sættes på et bord. Og så er køkkenet sådan set kørende. Vi har 400 liter vandtank. Og det bruger vi til madlavning. Drikkevand, det skal I selv sørge for at købe. Herinde har vi den store værktøjskasse. Der er, hvad vi skal bruge til nødreparationer. Og ja, vi plejer ikke at klare os med de forhåndværende midler. Lige inden for døren, der har vi jo Mondongos 4 toiletter. De hænger lige her til fri afbenyttelse.
Hvis man er heldig, så kan man også finde toiletpapir i posen, der hænger dernede bagerst. Vi har også en trafo, en 12-220 volts trafo, så vi kan få ladet kamera, mobiltelefon og hvad der ellers skal lades op. Det er sådan set en meget praktisk lille indretning. Mellem sæderne der ligger uldtæpper, hvis der er nogen, der bliver lidt for frosne. De ligger her. Meget fine lama-uldstæpper. Der er ikke noget varmeapparat i Mondongo. Til gengæld har vi tæpper, så kan man selv bestemme, hvor varmt man vil have det. Under hver sæde der er der en lille kasse, hvor man kan have sit tøj. Man kan se her, der er jo god plads til masser af tøj. Ingen problemer. Hvis man har fået så meget tøj med, så man ikke kan have det nede i kassen, så er der også et net op ovenover. Og I vil nok se om en lille uges tid, så ligner det hele en sigøjnerlejr med farvede trusser og BH og håndklæder hængende overalt. Her har vi Mondongos bibliotek. Meget alsidigt, spænder fra krimier til vandrebøger. Vi har lidt medicinkasse. Så har vi fryser med til fersk mad. Og til den anden side, der har vi skraldespand, og så har vi den mest ildelugtende del. Det er så her, hvor man har støvler. 24 par vandrestøvler, de kan godt lugte en lille smule hernede. Heroppe har vi plads til soveposer og liggeunderlag. Hvis man pakker det pænt, så kan det lige være, selvom der er 24. Og resten hernede, det er køkken. Det er Domingos domæne. Ideen med at starte i Bolivia er, at vi vil godt have en base i Sydamerika, som vi kan operere ud fra. Og Bolivia har en rimelig god geografisk placering i Sydamerika. Og så er det et land, som inden for turisme og mange andre områder som sådan også er rigtig dårligt udviklet, eller og stadigvæk har et godt potentiale. Og det er billigt at etablere sig i Bolivia. I forhold til lande som Chile og Argentina, hvor turisme er rimelig veludviklet. Der har Bolivia et godt stykke vej nu, og det vil vi gerne være med til at hjælpe på vej. Og som sådan er Bolivia et perfekt land at begynde i. Først og fremmest får vi støtte af Danida igennem et privatsektorprogram, hvor en dansk partner, Topaz i det her tilfælde, går ind og yder støtte til et lokalt firma, først og fremmest ved hjælp af vidensoverførsel. Så al den erfaring, vi har med at drive turisme, er det meningen, vi skal overføre til et lokalt selskab. Og det var i første omgang først lavede vi det her startup-projekt, hvor man ser hinanden an og bruger et år på lige at lave et mindre projekt, for at se, om man kan få noget at arbejde sammen. Og det gik godt i det her tilfælde. Vi byggede vores lastbil, og vi lavede nogle gode ture, og lavede så yderligere en projektansøgning, hvor man så går op i større skala og laver et 3-årigt projekt, og det er det, vi er i fuld gang med nu.